Den franske forfatter Roland Barthes siger i sin bog Kærlighedens forrygte tale, at kærligheden er blevet utidssvarende. At der ikke er nogen, der forsvarer den længere. At kærlighedens tale føres af mange tusinde subjekter, som han siger. Men den er også ladt i stikken. Det, jeg tror, han mener, er, at kærligheden ikke længere fungerer som verdensforklaring. At vi halser efter den, den er utroligt populær, den sælger godt, men den kan ikke længere forklare os noget. Og det kunne den engang. Hvis vi går tilbage til den italienske middelalderdigtning, Dante for eksempel, det er der, hvor kærligheden blev opfundet, groft sagt. Der var der flere konventioner. En af konventionerne var, at man pludselig så den elskede. Altså kærlighed ved første blik. Man kom vandrende langs Arno, og så gik tøsen på den anden side sammen med nogle andre tøser. Og så lige pludselig mødtes blikkene. Og blikket er jo øjet af der, hvor vi ikke kan forsvare os. Det er et hul i kroppen, så kærligheden kan komme ind der. De tænkte meget fysisk faktisk. Amors pil ramte simpelthen ind der. Det var en konvention. En anden af konventionen handler om, at hun helst skulle dø et stykke hen ad vejen i sådan en dyksamling. Og det øjeblik, at den elskede er død eller tabt, eller bare er en fjern elskede, så vokser hun jo i os, i vores tanker og følelser. Det kender vi godt. Og det betyder, at hun bliver en del af en, og at kærligheden bliver selvindsigt. Kærligheden bliver dannelse, simpelthen. Og ikke alene indsigt i en selv, det bliver indsigt i noget åndeligt. Det bliver til syvende og sidst indsigt i Gud. Det vil sige, at den sanselige kærlighed faktisk førte os til en forståelse af det hele. Og sådan er det så ikke længere. Ja, man kunne sige, at kærligheden er blevet til forelskelse. At i stedet for den her samlende forklaring på verden, så har vi forelskelsen, som er piringen, som er beruselsen, som er effekten, og som er mere kropslig, som er noget, der rammer os, simpelthen. Freud, en af hans, det der stadigvæk er radikalt ved hans måde at tænke kærlighed på, det er, at han insisterer på, at sjælen er bestemt af kroppen, at vores drifter er infiltreret i vores sjæleliv. Vi kan ikke komme af med den her krop. Og det er et radikalt synspunkt, og det er et 20. århundredes synspunkt. Og det vil sige, at kærligheden, som det her mere åndelige eller sjælelige anlægning, nu er blevet kontamineret af krop. Alt det her ændrer jo ikke ved, at kærlighed betyder så mange forskellige ting. Vi bruger det ord på så mange forskellige måder. Vi kan nære kærlighed til ting, til steder, til idéer, til fædrelandet. Og til andre mennesker, og vi kan nære kærlighed til andre mennesker på mange forskellige måder.